Ja, jeg er på værelset. Okay. Hej Louise. Hej Tobias. Ej, hvor er det godt at se dig. Lige måde. Faktisk ikke, så tænker jeg på at lave noget te. Vil du noget med? Altså... Jo tak, det vil jeg rigtig gerne. Okay, så kan vi bare lave det, ikke? Ja, fantastisk. Den er sgu meget god. Sagde du noget? Nej, ikke noget. Vil du egentlig have Earl Grey eller frugtte? Bare Earl Grey, tak. Okay. Har du set min røde læbestift? Nej, det har jeg ikke. Er det hende? Ja, det er det. Okay. Hej skat. Hej skat, det er mig. Ja. Hvad laver du? Jeg er bare hjemme. Kan jeg komme forbi senere? Ja, så ses vi. Jeg er nødt til at smutte nu. Seriøst? Ja. Ej, hvor ærgerligt. Sådan er det en gang med. Ja, okay, vi ses, ikke? Ses. Hej. Tobias, åbn nu op. Hvad laver du? Så åbn dog. Ikke noget. Jeg kommer lige om lidt. For helvede. Ej, jeg er bare sådan hårdt af. Hent lige et glas vand til mig, ikke? Jo, så vi skal. Er der noget galt? Er hun god? Hvem? Du ved, hende du ligger og knaller med. Er hun der stadigvæk, hva'? Hvor er den lille luder henne, hva'? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Der er ikke nogen. Der er noget, jeg må fortælle dig. Altså, det er sådan et... at i længere tid er det... Jeg har følt mig sådan lidt anderledes end andre drenge. Jeg kan sådan godt lide at gå lidt i pigetøj. Fuck, hvor er du klar? Yes, of course, Charles. Yes. But you have a meeting at 9:30 Tuesday morning. But I have the unfinished paperwork done. Yes, of course, but you have nothing to worry about. Mor, kan vi lige snakke sammen? Yeah. Oh, can you call me later? Okay, thank you. Bye. Yes, honey? Kan du ikke lade være med hele tiden at snakke engelsk til mig? Jo, undskyld, skatten. Lang arbejdsdag. Ja, jo, selvfølgelig. Kom nu, mor. Svar mig nu, altså gør et eller andet. Oh, jeez. Undskyld, skat. Det er virkelig vigtigt. Kan vi ikke snakke sammen senere? Jo, selvfølgelig. Kan du overhovedet se mig, mor? Hello, Charles. No, I'm not busy. Hej, Tobias. Tobias? Tobias?
Tobias! Tobias, hvor er du? Tobias? Ej, Tobias, hvor er du? Tobias? Gider altså ikke lagt gennemleg. Tobias, hvor er du? Sophie Jensen. I'm not able to answer your call right now, but please leave a message after the tone and I'll call you back as soon as possible. Tobias? Hey. Kig lige på mig. Jeg vil altid være her for dig. Og du skal være ligeglad, hvad andre mener om dig. Du skal bare være ligeglad. Kom. Wooden floors whisper and they creak under your sockless feet.